Jens Skærbæk Christensen er en mand på 33 år. Han bor i en penthouse-lejlighed midt på Kongens Nytorv i København sammen med sin forlovede Mette Søndergaard Hansen på 29. Jens arbejder som selvstændig i et konsulentfirma, hvor han rådgiver opfindere i blandt andet markedsføring af deres produkter. Mette er i gang med 3. semester på kandidatuddannelsen inden for jura. Hun har i øjeblikket ferie, da hun skriver speciale. Jens og Mette har desuden erhvervet sig Hindsgavl Slot på Fyn, som de siden har restaureret og sat i stand til både kommercielt og privat brug. Vi starter vores juleeventyr i stueetagen i elevatoren op til deres penthouse-lejlighed sammen med Jens. Da dørene lukker, sætter han nøglen i låsen og trykker på P. Jingle bells, tænker Jens, da elevatormusikken i dagens anledning er skiftet ud til fordel for det ellers lidt kedelige og trivielle Kåre Norge-album med akustiske evergreens, der normalt bedøver de elevatorrejsende. I hånden har Jens en pose med morgenbrød, og i lommen en 1. december-gave til Mette. Mette ligger i sengen, og Jens forbereder morgenmad på en bakke, hvorpå han også placerer gaven, som han tager med ind til Mette og vækker hende med et kys på panden. Godmorgen, skat, og glædelig 1. december, siger han, og stiller bakken foran hende. Hun vågner med trætte øjne og kigger på ham med et smil. Godmorgen. Hun opdager gaven på bakken og spørger, hvad det er. Han svarer ikke, men smiler og nikker blot opmuntrende mod gaven. Hun åbner gaven og finder et enkelt og stilfuldt diamantarmbånd på det bløde velur. Hun kigger på ham og smiler lidt forlegen til ham. Du er ikke rigtig klog, siger hun og skubber blidt til ham. Jeg snublede over det nede ved bageren og tænkte, det skulle få pænt til at lade ligge, giver han igen og griner lidt. De spiser morgenmad og går derefter ud i køkkenet. Derude opdager de den røde tombola, som står på køkkenbordet. Ej, den havde jeg helt glemt, udbryder hun. Hold op med den komedie. Du har ikke tænkt på andet, siden vi fandt den hjemmeside i oktober. Ja. Men du glæder dig vel også? Det bliver da spændende, ikke? Spørger hun lidt usikkert. Jo, det var ikke ment på den måde. Det skal sgu nok blive sjovt. Jeg glæder mig til at se, hvad du har skrevet, skynder han sig at sige. Damerne først, siger han, mens han drejer tombolaen. Mette og Jens fandt i oktober en hjemmeside, som indeholdte en idé til en anderledes julekalender i december. Julekalenderen går ud på, at der skal samles 24 udfordringer, som enten skal løses i fællesskab eller hver for sig. De har nu skrevet 9 udfordringer hver og lagt dem i tombolaen. Derudover har de sammen skrevet 4 specielle udfordringer, som de har lagt i adventshatten, og en til både den 22. og 24. december. De skiftes hver dag til at trække en udfordring, som skal løses i løbet af dagen. Skulle det mislykkedes at udføre en af de individuelle opgaver, udløser det en straf i form af 3 timers tjenerarbejde for den anden person. Hvis ikke de løser de opgaver, der skal klares i fællesskab, må de ikke have seksuel kontakt med hinanden i de følgende 24 timer. Mette trækker en seddel og læser. Kære Jens, i dag skal vi i Tivoli på julemarkedet og kigge på alle de dejlige ting, som Tivoli har at tilbyde. Derudover skal du give mig en orgasme. Kys, Mette. Hun kigger op på ham med et tilfreds smil. Så lad os da komme afsted, siger han kægt. Hov, yoga først, Karl Smart. Mette og Jens har et specialbygget rum, hvor i de kan dyrke Bikram yoga under optimale omstændigheder. Når de er derhjemme, nyder de at dyrke det nøgent, da det ofte fører til. Mette er smidig som en kat. Perler af sved på hans krop. Når Jens lægger sig på gulvet fladt, de kan næsten ikke holde op. 6. Efterfølgende tager de et forfriskende bad og klæder sig på til deres tur i Tivoli. I Tivoli spiser de frokost i grøften. Under frokosten kælder han lidt for hende under bordet. Hun kan ikke lade være med at rødme en smule, da hans fingre stryger hendes inderlov. Efter en lækker frokost går de ud og kigger på Tivolis mangfoldige julemarked.
Der er blandt andet nisselandskabet, alle de mange boder og forlystelserne. I forlystelserne gør Jens en ihærdig indsats for at fuldføre sin udfordring. Jeg skal sgu ikke tabe den første udfordring, tænker han. Så bliver det en lang december. Han beslutter derfor, at de skal op i det gyldne tårn, da han kan mærke, at han er tæt på målet. De kommer til at sidde alene på den ene side, så på vej op sniger han sin hånd ind under hendes bøjle og får åbnet hendes bukser. Han satser alt på, at han kan nå målet, inden de er tilbage på jorden. Samtidig håber han også, at hun vil give sig selv lov til at nyde oplevelsen, da de nu er lidt alene, og det derfor vil være acceptabelt at skrige undervejs. På vejen op kan han se på Mette, at han er så godt som i mål, og derfor trækker han den et øjeblik, for at give hende den fulde oplevelse på turen ned. Han holder hende helt tæt ved grænsen, og da vognen slipper, kommer Mette helt af sig selv. Hun skriger på hele turen ned, og må støtte sig til Jens på turen hjem fra Tivoli. Sidst på dagen tager de hjem til Mettes forældre, som har inviteret dem på aftensmad i Vanløse. De hygger så meget, han tænker begge på dagens oplevelse. Og på et tidspunkt hvisker Mette til ham: det var noget af det frækkeste, jeg har oplevet. Erotiske drømme får hun sig tit. Begynder at stønne, nu rører hun lidt. Ind og ud og op og ned. Hun kommer, hvis hun bliver ved. Lyt med i morgen, hvor dagens afsnit er Knock Knock, Who's There? Santa Claus.